Novo Nordisk Fonden har gennem mere end 90 år ydet støtte til forskning og andre formål, der gavner menneskers sundhed og samfundet generelt. I de senere år har fonden markant øget sine årlige udbetalinger. Og den planlægger at yderligere firedoble sine udbetalinger over de kommende 5 år, så den når op på 5 milliarder kroner udbetalt i 2023. Sundhedsvidenskab vil stadig være helt centralt for fonden. Samtidig vil fonden udbrede sin støtte til flere helt nye områder, blandt andet forskning inden for bæredygtighed. Bæredygtighed er et kæmpe globalt problem, men det er også noget, der berører os her i Danmark. Og derfor vil fonden gerne være med til at støtte forskning og udvikling af bæredygtige løsninger. Et andet nyt støtteområde er naturvidenskabelig og teknisk forskning. Her er fonden motiveret af, at mange videnskabelige gennembrud sker i grænsefladerne mellem videnskabelige discipliner, f.eks. medicin og biokemi. I fonden tror vi, at tværfaglighed er noget, der kan bidrage til at finde helt epokegørende nye løsninger. Novo Nordisk Fonden vil således fremadrettet yde støtte inden for 6 områder. Biomedicinsk og sundhedsvidenskabelig forskning, udvikling og anvendelse, patientcentreret forskningsbaseret behandling, life science forskning for bæredygtig udvikling og anvendelse i industrien, naturvidenskabelig og teknisk forskning og interdisciplinaritet, uddannelse, formidling og innovation, sociale og humanitære indsatser. Udover indsatser inden for de nye støtteområder, planlægger fonden at øge støtten til alle sine eksisterende støtteområder. De økonomiske fremskrivninger for fonden peger i retning af øgede muligheder for at bidrage til samfundsudviklingen. Det er spændende, men det er også et stort ansvar. Vi vil fokusere på den højst mulige kvalitet for derigennem at skabe ny viden, nye idéer og nye løsninger til gavn for samfundet.